Hej alle sammen, og velkommen til endnu en omgang Foot Champions Premier. Der skete det, at jeg skulle ind for at tjekke, om jeg rent faktisk var kommet ud, og så trykkede jeg ind på Foot Champions, og så kom de i samme øjeblik, som jeg trykkede ind. Så ja, I kan allerede se det her. Jeg sluttede i guld 1, og det er jo sådan cirka standarden for mig. Og det er jo ikke heller ikke så dårligt den dag, og jeg havde planer om, at jeg håbede i hvert fald på, at jeg måske kunne nå Elite, inden jeg skulle smutte over på min Xbox-konto. Og for jer, der ikke ved det, så har jeg startet en ny serie. Den første rigtige episode kom ud i går. Det handler om at spille Foot Champions på Xbox med pakker og sådan noget. Længere forklaring, men det betyder, at den her konto ikke kommer til at blive brugt til Foot Champions i fremtiden. Så det betyder, at de her præmier egentlig bare går til klubben. Vi håber selvfølgelig på at pakke noget godt og sådan noget, men ja, det går bare sådan til klubben, for jeg skal ikke bruge det. Så 50.000 coins selvfølgelig, og 200 K-pakker. Der er kommet en ny Team of the Week og alt det der. Som I nok kan se, så er 1,2 millioner coins, fordi jeg har solgt alt i klubben, alle spillere, og så gemmer jeg coinsene til et eller andet. Måske starter den serie engang. Det var fedt at få guldet. Lad os sige det sådan. Det er jo super nok. Det vil jeg altid gerne have, og vi kan for eksempel også se her, jeg fik 28 sejre ud af 40. Man skal have 29 for at få Elite 3. Jeg havde i weekenden 5 kampe tilbage, og skulle vinde 2 af dem. Altså derved sagt, at jeg havde allerede vundet 26 kampe efter 35. Ja, og så valgte jeg så kun at vinde 1 af de sidste 5, på trods af, at jeg på intet tidspunkt ellers havde tabt 3 i træk. Så gjorde jeg det, men det samlede jeg noget op og havde 5 kampe tilbage. Så vandt jeg en, og så tabte jeg den aller sidste kamp, som kunne have sikret mig Elite. Så drømmen om Elite røg ligesom der, kan man sige. Men det er der ikke noget at gøre ved. Jeg er utrolig skuffet, og det er jeg som sådan stadig, for det havde været rigtig fedt at få 3 informs. Men det er der ikke noget at gøre ved. Det var stadig en rigtig god weekend, og klart min bedste weekend nogensinde, så det var fedt. Og så et lille shoutout herfra. JK FIFA, I kender ham nok allerede, så godt som alle af jer. Men han gjorde det rent faktisk. Vi har begge og flere nok også ind i os match, men det er ikke gået helt efter planen. Men har haft en drøm om, at vi skulle nå Elite, også gerne snart. Og JK gjorde det faktisk med et fuldstændig vanvittigt hold. Og jeg er sikker på, at han også med at få Champions Premier op i dag, så husk nu også at gå ind og se hans. Han får de der 3 informs der, så håber han får noget godt i hvert fald. Lille shoutout til ham. Han fik altså den ene sejr mere, end jeg gjorde. Så betyder han rent faktisk for sin Elite Premier. Udover det, kan jeg også sige, for de månedlige premier, der fik jeg 122 sejre, som er nok til Elite 2, som lige præcis er, altså det er lige meget om det er Elite 2 eller Elite 3, som Matt har fået for eksempel her, men det betyder altså, at man får 11 eller 12, jeg er ikke helt 100 af de der røde kort, jeg skyder på enten om 1 eller 2 uger, så kommer de ud, og der kommer nok en separat video bare med min månedlige præmier, som ikke kommer til at handle meget mere end bare med åben pakken. Jeg ved ikke, dem der nok ikke flettet ind i noget andet, måske, det ved jeg ikke, de kommer på, når de kommer ud. Jeg kan ikke vise jer nogen hold frem, fordi jeg har ikke nogen hold. Jeg har solgt alt, hvad jeg havde i klubben på der min informisko, fordi det kan jeg ikke helt få mig selv til. Jeg har spillet over 100 kampe med ham, og ikke har lyst til at sælge ham. Men vi kan lige kigge på Team of the Week, inden jeg åbner pakker. Videoen i dag bliver nok et minut eller to kortere, grundet at vi ikke har brugt ting, der skal kigge på hold. Vi har en inform Kasper Schmeichel, som jeg rigtig gerne vil have. For eksempel, fordi jeg samler egentlig på de bedste danske spillere på en eller anden måde. Jeg tror heller ikke, jeg har solgt hans Team of the Group Stage kort, som jeg brugt fra sidste uge. Udover det, en hel masse Premier League spillere, Milner, Baines. Det der Villian-kort vil jeg rigtig gerne have. 90 pace, 80 skud, 88 dribling. Harry Kane 87, det er fedt med en høj rating, men ikke de bedste kort. Og det samme gælder Fabregas igen, 87 rated. Men kortet er jo ikke sådan blændende godt. Det er et rigtig, rigtig fint kort, men jeg er ikke sådan super imponeret. Og så sidder der bare chilleren, sådan en 87 Lukaku herude. Jeg ved ikke, hvorfor han sidder på bænken. Men det er jo et vanvittigt kort til gengæld. 87 rated, altså det er jo bare godt. 90 i fysikken, 89 i skud og 85 i hurtighed. Jeg kan ikke vise hold eller noget, så det bliver faktisk bare, nu er vi nået til 200 k-pakker. Jeg ser Team of the Week, I har hørt min rigtig sørgelige historie om, at jeg missede Elite 3, som ellers var målet for det hele. Vi må se, om vi kan nå det senere i år. Jeg tvivler på det, for det var en rigtig god weekend for mig, og jeg formoder stadig ikke at få det, så der skal meget til for at komme op og få Elite, det er helt sikkert. Men lad os åbne dem. 200 k-pakker, vi trykker på den første. Ja, det er ikke en walkout i hvert fald. Der var en lille pause, det er en ret stor flare, det skal gives. Er det, det er Hummels måske? Ja, det er det sgu. 87 rated Mats Hummels. Det er egentlig ikke så dårligt. Det altså, keder det ikke en walkout selvfølgelig, det kunne da være rigtig fedt. Men ærligt talt, det er på ingen måde dårligt. Hummels, Karesma, Bender, Audiere, sælger nok. Gantro ikke så meget, Fernandes ikke så meget, Welbeck sælger nok også. Immobile måske, IU. Ja, prøv lige at vi tjekker lige. Den der på transferlisten. Prøv lige at se, hvad han rent faktisk går for. Han går for ca. 30.000 coins. Det er jo egentlig ikke helt dumt, jeg har både Pekka Minucci og Hummels nu, de to 87 rated. Centrale backs, der ikke er walkouts. Stadig en okay pakke. Kæmpe stor flare. Dog ikke en walkout. Dog ikke en inform eller noget som helst den retning. Og vi trykker på den anden 100k pakke. Det er heller ikke en walkout. Det var også en form for pause. Det er fordi, det er en inform. Venstre midt. Ah, det er Sinclair. Jo, det var en inform. Det er fedt nok. Det kan jeg sgu altid godt lide. 89 hurtighed, 83 dribling. Det er sådan, at man spiller for Celtic, fordi det der...
Altså i Premier League har det der været, altså det ligner næsten Sterling eller sådan noget, men dog, han har lidt mindre pace selvfølgelig, men ja, ud over det er sgu ikke langt fra 80 stjerner finder, mangler en svag fod. Men er det en 81 rated inform? Altså det er jo svært at klage over, hvor en inform og en 87 rated i 200 k-pakker i dag. Det er ikke noget, jeg tjener voldsomt mange coins på, men det er ikke noget, jeg mister voldsomt mange coins på. Og jeg mister selvfølgelig ikke noget, jeg har kun fået profit af åben pakker, sjov nok. Det er jo fint nok. Jeg vil da ikke klage, jeg skyder på, når vi sælger det hele, så er man måske op at have 1,3 millioner coins på den her konto. Det er ikke dårligt, men det skal dog siges i forhold til at spille så mange weekend det er. Og pakket så mange spillere ud af 100k-pakker og 55k-pakker og alt muligt andet. Så har jeg ikke haft det bedste packlog. Altså, jeg kender andre, som har spillet lige så meget og lignende, som har pakket op til flere store spillere, der går op for et par 100.000. Jeg tror næsten ikke, jeg har pakket noget på den her konto, der går for meget over 100.000. For både min Mertens og min Alaba, jeg har pakket tidligere i år, har været på min anden konto. Det er selvfølgelig også fedt. Jeg kunne godt tænke mig at have haft endnu flere coins på den her. Men hvad går han ikke for? Han går vel heller ikke for mere end... Jeg kan ikke forestille mig, at han går mere for 20k måske. Ja, det var den video. Jeg ved ikke, om den er en lille smule kortere, end den plejer. Der var ikke nogen hold at vise, så jeg prøvede at snakke om lidt andet. For eksempel om, hvordan det var gået og sådan noget. Men det var videoen. Tak fordi du så med. Husk nu at smide like på videoen, hvis I kan lide den. Næste uge er deres Xbox Premiere. Forhåbentligvis guldpremiere. Det er dog med nogle væsentligt dårlige hold. Så husk nu at følge med i serien, der hedder Første Ejer FC. Hvis I rent faktisk godt kan lide Foot Champions og pakker og gameplay og det hele samlet i en stor serie, så er det der, hvor I skal smutte over og se de videoer. Det kommer hver onsdag. Lidt smule reklame for min egen serie, hvis I ikke allerede har fundet ud af den. Den eksisterer. Så det var det. Endelig, husk at smide like på videoen. Husk at gå ned og abonnere på kanalen. Der kommer stadig Foot Champions præmier hver eneste torsdag. Så se frem til det. Om I så ikke kan lide den anden serie eller ej, så kommer der stadig præmier, som I kan se. Det var alt det, jeg skulle sige. Tak fordi I så med, og vi ses i næste video.